Jeg lovede lige at fortælle dig lidt om autocamperen, som vi kører i, Lisbeth og mig. Og den holder her bag i, så lad os lige tage en tur rundt om den og inden i den, så ved du meget mere om den. Se med her. Som du kan se her, så er det en Ford. Den er bygget på 170 horsepower, står der, hestekræfter. Og det er en diesel. Og selve campingdelen, eller dem, der har bygget hele vognen, det er spanske Benimar. Mærket her, det er den mest solgte autocamper med bad og toilet de sidste par år. Det her er det, jeg vil kalde en komplet autocamper. Der er markise på den, og meget af det, du ser her, der er cykelholder, det er ekstra udstyr. Så du skal tale med forældrene, så du lige ved, hvad følger med, og hvad følger ikke med. Og vi kan kigge videre. Der er blandt andet elstøtteben på den her, som betyder, når du kommer frem til en plads, så nivellerer den ud automatisk. Du trykker bare på en knap, og så nivellerer den fuldstændig. Og det er sådan en model her, kalder man en delintegreret autocamper. Det kan være svært at se nogle gange, fordi hatten virker som om, at den er måske lidt større, end de plejer at være. Men det skyldes en rigtig praktisk ting, som er, at der er en ekstra sænkeseng inde i vognen. Men den går vi ind og kigger på. Så er vi inde i vognen her. Og forsæderne kan selvfølgelig drejes. Se, nu sidder vi lige ved i førersædet her, og der er dejlig stor skærm herovre. Og aircondition, automatgear selvfølgelig, som du også kan bruge manuelt her. Der er god afsætningsplads. Jeg har sat min telefon herovre. Flaskeholder længere nede. En stillig sidespejle med godt udsyn og så videre der. Der er det, der skal være i en moderne autocamper, vil jeg sige. Og du kan dreje førersæderne rundt, og når man skal trække for om aftenen, så foregår det altså ganske nemt her. Jeg kan vise dig det herovre. Vi kører lige ned her. Bum. Sådan. Og det gælder forruden, og det gælder den anden siderude også. Det er altså nemt at lige køre tilbage. Det er ikke noget, du slås med eller kæmper med og tænker, hvordan får jeg nu det til at virke. Det fungerer altså fuldstændig. Hvis vi lige rykker en etage op her, så er der god fralægningsplads heroppe. Små rum, som man kan bruge. Og der er også yderligere højere op her, hvor du kan lægge ting. Så jeg har tasker liggende herude i siden, hvor du kan lægge ting, og der er en fin høj kant herinde her. Så tingene ryger altså ikke ned, og det samme gælder herovre i den anden side, hvor jeg har det her brugsanvisninger på vognen. Det er altså rart at have. Og når vi så kigger, så har vi jo langsæder her foran i siden her. Og lige sådan i den anden side. Det er selvfølgelig ikke så langt, fordi døren er der. Det smarte ved de her sæder er, at der følger ryglæn med. De ligger faktisk hernede. Der er ryglæn, og der er selepladser. Så skifter man hønderne ud til nogen, der følger med. Så der kommer et ryglæn op her, og så sidder selen på, og det samme gælder herover, hvor du får ryglænet på her, får en anden høne på, og så sidder du med benene ned på gulvet. Du kan se, der er faktisk hul foran, plads til benene, og lige sådan i den der side. Det er rigtig praktisk. Så siger du måske, ah, bordet er ikke så stort. Nej, men det kan jeg da gøre her med en hånd. Slå det ud. Og ikke nok med det. Så sidder der et håndtag hernede. Så sidder lige et håndtag heroppe. Så kan du altså skubbe bordet og trække det i alle retninger. Eller skubbe det over til den anden side her. Kan du se, der er altså alle muligheder her. Drej det på tværs af, hvad du ellers vil. Det er en dejlig ting. Og når man kører det daglige, kan det være, at man kører med det herinde. Så det er foldet sammen på den måde. Overskabe i begge sider. Glas.
og herover til, hvad du nu ellers har hyggelamper til om aftenen, eller hvad du nu har behov for. Og overskabene her, de sidder fast på selve sengen, som du ser hænger der. Og den kan vi godt lige tage. For at den skal køre ned, så skal vi lige lægge de her hønder ned. Dem lægger vi lige ned her. Sådan, og lige sådan her. Der. Og så kigger vi tilbage her. Skal du se, den siger for det første 230 kilo. Og den siger også herover, at du skal selvfølgelig have lukket glaspladen her. Skal ikke være op, når du kører den ned. Det er jo klart. Så sidder der en kontakt heroppe under. Trykker på den. Så kører sengen ned. Bum. Og der er en stige med. Og der er sikkerhedsnet. Du kan sætte op og koble fast i kroge op i loftet. Der sidder kroge deroppe. Og lige sådan her. Og den anden side, der er gardin, du kan trække for her. Men det er så en ekstra dobbeltseng, du har her midt i vognen, hvis du har gæster eller børn, eller du selv bruger den måske. Det kan man selv om. Men du har ikke set den rigtige seng endnu i vognen. Så vi kører lige den her op først. Jeg lægger lige gardinet op i her. Sådan. Og så kigger vi lige, tager kontakten ned der. Og herfra kan du jo se det dejlige ovenlysvindue, der er henne foran. Vi kører lige helt op. Bum. Så er det oppe. Og så er det bare at rejse hønderne. Og de her to bemærkelige vinterryglænene, så varmen kan komme op bagved. Og vi kan lige se det her vindue, hvor der både er solfilter, du kan trække for her, eller der er almindelig gardin, så du kan lave mørklægning. Det bestemmer du selv. Det kan være en god idé nogle gange, når man kører om dagen, at have solfilteret for, så man ikke sidder for sol lige ned i hovedet. Men lad os så kigge den anden vej. Vi kan lige starte herovre ved døren, hvor vi har betjeningspanel. Hvor du kan se strøm på bilens batteri og strøm på bilens batteri. Hvor meget vand du har på og spildvand. Og lys kan du stille ind. Tænd og sluk for vandhaner, 12 volt, hovedafbryder. Lys uden for autocamperen, sådan der. Et lille spejl her, hvor du lige kan tjekke, om krøllerne sidder, som de skal. Så kigger vi over på køkkenet. Et lille vinkelkøkken, kan man sige. Der er jo et lille vinkel på her. Lad os lige åbne her tre gasplus. Og tænder her, som selv tænder. Glimtænder på alle blusene. Så det fungerer, som det skal. Lys heroppe under, som er rart om aftenen. Skab her til service. Underskabe. Så viser alt muligt udstyr. Ligeså den her. Og selvfølgelig en bestikskuffe her. Er der også. Så kigger vi lige over mod køleskabet. Heroppe, der er lige på den her model, står en router. Antennemast, hvor der både er tv-signal på den og internetantenne og der er den her vogn også udstyret med en inverter, som gør, at man kan se, altså nu holder jeg uden 230 volt her, men der er alligevel lys i den, fordi vi har en inverter i, som laver 12 volt om til 230. Så er der fjernsyn. Nyt fjernsyn, hvor du downloader de app, du vil have, og du vil se, og så kan du kaste på din telefon op på skærmen. Og det kan du trække ud og vende og dreje, som du vil. Og køleskabet her, Tedford, har været fantastisk godt, synes jeg. Det fungerer rigtig godt, og stor frostrum heroppe i toppen. Og en ting, jeg godt kan lide, det er i bunden af skabet. Du kan kigge ned i bunden her, kan du se.
Men du kan også åbne her, så kommer du ned i bunden. Og det er et godt sted at stille flasker, drikkevarer og ting og sager. Det står rigtig praks der, og det er nemt at komme til. Så kigger vi ind i soveafdelingen. Og inden vi kommer ind, så skal jeg lige vise, der er et par steder, sådan nogle ekstra bokse i gulvet. Du kan se isolering her, hvor man kan have ting liggende. Det kan altså være meget godt at have, sådan. Men vi har en bruseniche her, med vinduet i taget. En glasdør her, der kan lukkes for. Sådan. Bum. Så har vi det der. Og noget, der er rigtig smart, det er, at på vognen her, nu sætter jeg mig op på enden af dobbeltsengen og åbner toiletdøren. Og så lukker jeg den over der. Så har du et stort rum. Du kan jo slå den her op og lige låse den og sige, så er du toiletrum. Og det vil sige, du kan jo også vælge om aftenen, hvis du ikke vil rulle gardinerne for ind i vognen. Og når man går i seng, så kan man jo lukke døren her. Og så sige, så er der lukket af, så behøver du kun lave mørklægning inde i selve soveværelset. Men her er der altså toilet, håndvask, stort spejl, som du kan se der, overskab, toilet, der kan dreje, der sidder på en lille forhøjning, så det er nemt at komme til. Og så bruserummet herover med en god ting. Det finder man ud af, når man kører. Der er noget fald på det her ned her til det afløb, der sidder der. Og så mange gange holder den, løfter lidt i den ene og den anden vej, jamen så sidder der også et afløb i det hjørne. Det bliver man glad for, når man kommer afsted i vognen. Så har vi dobbeltsengen. Stort vindue op over. Kommer frisk luft ind. Vognen her er udstyret med aircondition. Store overskabe. Det venstre skab herover, det er til bøjler. Der er også et lille trin op. Og jeg skal lige sige, at sengen her kan stilles ind i forskellige højder. Og vi har stillet den ind, sådan så at der er ude i garagen, fordi jo højere sengen kommer op, jo mere plads bliver der i garagen. Og der har vi stillet den ind, sådan så at der kan stå bord og stole i garagen uden problemer. Og jeg synes, højden den er helt okay. Og der er som sagt et trin heroppe, du kan gå op på, hvor der i øvrigt også er et ekstra rum. Så er der bøjleskab. Der. I den her side, der er lamper med USB-stik i. Vi går lige herover og ser. Her kan du ikke åbne. Men lad os lige kigge op her. Der er hylder i det skab herover. Og så er der skaber oppe i midten. Der må vi lige op og kigge. Gode rumlige skabe her. Og vi kigger lige her. Og lige sådan der. Så der er altså den plads, man har behov for. Så er der et ekstra, hvis vi lige kigger på enden af sengen her. Dobbeltsengen. Der kan du slå madrassen op her. Og så har du ekstra rum hernede. Pænt stort rum her. Og nede under låget der, der sidder vandhanen eller vandpumpen. Der er trykvand i vognen. Og hernede under, der sidder varmeapparatet, som er en Troma kombi med elpatron. Varmeovnen her, kombiovnen, det er den store 6.000 watt. Og fordelen ved sådan en er, at den rummer 10 liter varmt vand. Samtidig har den fire udtag, det vil sige, der er fire slanger, der fører ud. Der kan være en slange hver side af vognen, der fører frem i vognen, og en slange, der bliver i vognen eller fører ind i toiletrum eller andet sted. Så man har virkelig gode muligheder for at lave en rigtig dejlig gennemvarm vogn. Men den gemmer sig hernede. Det er. Vi lukker lige den igen. Ja, lige en lille
fodnote. Det er de der stativet her til at hænge håndklæder på, når man er ved et bad. Og det kan være en ganske praktisk ting. Og vognen her, det er jo en Benimar Tesoro 497. Med en del ekstra udstyr. Skal man bare se. Vi åbner lige en gang her. Og her kan du se, det er skinnerne, som sengen kører. Vi har bunden af sengen her. Og vi har taget højden, så bordet lige kunne komme ind og stå og sagt, derop skal sengen være. Men det kan sagtens køre. Sengen kan køre et stykke længere ned. Og en ting, der også er herude, det er sådan en ting som lys i vognen om aftenen. Der er 230 volt stik. Der er 12 volt udtag her. Der er blæservarme, så rummet bliver varmet op, og det er altså en god ting. Og ikke nok med, at der er i den side, skal du se, så er der en lille luge i den anden side. Og nu har vi her i vognen stillet en køleboks, som både kan fryse og køle rigtig godt. Vi har kiler liggende og forskellige ting, som er rare at have med, når man lige står og skal holde sted. Specielt når man skal bruge de elstøttebenene, som er monteret på vognen. Vi står her med en autocamper, hvor vi har monteret vores elektriske støtteben fra Tesa Lift. Tesa er et italiensk firma, som har specialiseret sig i at lave nogle elektriske støtteben til autocampere. De kan tage op til 5 tons, og det er super smart. Det de gør, det er, at de selvfølgelig stabiliserer autocamperen, når man er kommet frem, og så nivellerer de den også ud, sådan at den står i vatter. Man får sådan et lille display inde i sin vogn, og nu er de kørt op. Og her der kan vi se, hvorhen at den ikke er i vatter, den skal justeres til. Så det vi egentlig gør nu, det er, at vi siger til den, at vi godt vil starte, og så kører vi benene ned. Her kan vi se, at nu er benene blevet kørt ned, og der er det selvfølgelig vigtigt, at vi har den nødvendige frihøjde, som er på 34 cm. Så er der sådan en lille fjernbetænding her. Jeg kan lige prøve at vise den her. Her kan vi trykke automatisk. Så når vi trykker her på, så begynder den automatisk at justere til. Og der er 4 ben her på. Der bliver lavet specialbeslag til den biltype, man nu har. Her der er det en Ford, en Euro 6 Ford, beslag til den. Nu kan vi så høre, at nu er den i gang med at justere til. Og der kan vi faktisk, hvis vi går indenfor på displayet og kigger igen, så kan vi se herinde, hvad den egentlig fortsat gør. Og den siger stadigvæk, at det er ude i fronten her i højre side, at det er problemet. Og her der kan vi se, at den lige justerer det aller sidste til. Oppe på venstre forhjul, at den justerer det aller sidste, og den ellers har fundet batteren på de to andre, som var problemet til at starte med. Så nu skal den bare lige ned og have fat på den øverste. Og så er den egentlig i vatter, som den står nu. Så det er egentlig så simpelt, som det er. Og når man skal afsted igen, så kan I se, at der er en knap, hvor man trykker get up, og så kører den op, og så bliver man spurgt en gang til, om man vil køre det helt op, og så svinger den selve benene op under til sidst. Så det er så nemt. Så hvis det er noget, at I kunne have interesse i, det her med, at sådan en autocamper, den kan godt gynge lidt, fordi den står på 4 hjul. Og det her med at ligge eller have den i vandret er utrolig vigtigt, også når man sover. Så tag fat i jeres lokale forhandler og spørg efter Tesa Lift. Det er relativt nemt at montere, og fordelen er også, at man har at selve vægten er kun omkring 60 kilo. Og så ligger de på en pris monteret omkring 34.000. Så prøv at tage fat i jeres forhandler omkring det her. Jeg skal lige sige, at den specielle model her med udstyr, den hedder North Auto Cap. North Auto Cap. Altså Nordkap, men auto ind imellem. North Auto Cap. Og det lyder spændende, det lyder rigtig dejligt. Der får man lyst til bare at sætte sig ind i vognen og sige, jamen nu kører vi, og så overnatter vi bare undervejs, hvor vi har lyst til at overnatte. Vi har alt, hvad vi skal bruge i vognen.